Basse, Tanja, Maja og Sanne tilbringer hver weekend i december hos Malene. Men i denne første weekend får de besøg af Hubert. Hubert er lidt af et mysterie, men Malene tilbyder ham at tilbringe julen her hos dem. Efter dette fortæller Hubert om sit besøg til en anden flok unge væsener, som tilsyneladende har en plan. Julenisserne står på spring, men mor og far, de har ikke tid, og de fatter slet ingenting, så vi når nok slet ingen skid. Og juletiden nærmer sig, sneen daler udenfor. Jeg er den eneste, der glæder mig til Veras jul. Prøv at tænk på, at nu er vi endelig udsat på jul. Og nu er det endelig lørdag igen. Ja, det har jeg bare gået og ventet på hele ugen. Det bliver simpelthen så hyggeligt at holde weekend sammen igen. Ja, nu skal vi bare rigtig julehygge. Men tror du, ham Hubert, han er kommet tilbage? Jeg ved det ærligt talt ikke. Jeg håber det da lidt. Prøv at tænk på, hvad der skal være sket med ham. Stop dog af, Sanne. Det er ikke vores problem. Hvor er du dog egoistisk? Det var ikke sådan ment. Malene, vi tænkte egentlig på, har du set mere til ham Hubert? Ja, det har jeg, men jeg ved altså ikke, hvad han laver. Hvad mener du? Jamen altså, han kommer altid sent hjem, og så tager han afsted, før jeg tager i skole. Og jeg aner ikke, hvad han laver, når han er afsted. Men har du spurgt ham? Jamen, han taler altid udenom, og jeg gider ikke snage. Vi skal nok også bare lade være med at blande os. Ja. Kom, lad os gå indenfor. Velkommen til. Tak. Hvor er Maja henne? Hun er syg. Ja, hvad skal vi så lave den her weekend? Jeg tænkte på noget julebag. Eller hvad kunne I tænke jer? Hvad med noget konfekt? Konfekt er en super god idé. En rigtig god idé, faktisk. Hvad synes du, Hubert? Altså, det er helt fint med mig. Hvad har du egentlig lavet siden sidst? Det kan jeg ikke fortælle. Hvorfor ikke? Altså, jeg er på den her hemmelige mission. Godt så. Så fik vi det så på plads. Nå, skal vi ikke finde noget mad? Jo, det... Hvad skal vi så lave nu? Skal vi ikke rigtig hygge os? Jo. Hvad med en julesang? Jeg hader julesange. Hader du jul? Nej, der er ingen, der hader jul. Hvad skal vi ikke synge? Altså, jeg elsker i hvert fald jul. Så har jeg en bedre idé til, hvad vi kan lave. Julepynt, hvad ellers? Her er der lidt tomt. Jeg klipper stjerner til vinduerne. Jeg hjælper. Jeg er den eneste,
Skal du ikke være med, Hubert? Nej, jeg nyder egentlig bare at se på. Helt okay. Jeg er så ved at være træt. Det tror jeg, vi alle er. Skal vi ikke ud og børste tænder, og så gå i seng? God idé. Kære julemand, det forfærder mig at fortælle dig, at julestemningen her er svær at finde. Selvom butikkerne pynter op, virker de ikke rigtig juleglade. Men jeg har fundet et sted, hvor julestemningen gror. Fortsæt derfor arbejdet. Jeg har fundet det her brev ind hos julemanden. Hvad står der? Giv mig det. Jeg læser op. Kære julemand, det forfærder mig at fortælle dig, at julestemningen her er svær at finde. Selvom butikker pynter op, virker de ikke rigtig juleglade. Men jeg har fundet et sted, hvor julestemningen gror. Fortsæt derfor arbejdet. Hvad tror julemanden har sagt til det? Han er da ikke virkelig sur i dag eller noget. Han må da i mindst være glad for, at der er noget julestemning. Ja, det er han nok, Candice. Her, Gunnar, du må hellere lægge det tilbage, hvor du fandt det. Jeg vil gøre med det samme. Ja, hvad vi nu skal? Vi skal have mad. Hvad så? Vi skal rigtig julehygge. Melanie, jeg er simpelthen så glad for, at vi kan holde jul sammen. Det er ikke jul endnu. Jo. Nej, det er juletid. Det er kun jul juleaften. Hvad snakker du om? Ja, pjat med jer, piger. Lav noget konfekt. Jeg ved godt, hvad du mener, Tanja. Men Melanie, er du ikke ked af, at dine forældre ikke er her? Jo, jeg savner dem da. Men vi plejer alligevel ikke rigtig at lave noget her til jul. Gør I ikke? Nej, de har altid så travlt. Mine arbejder også helt vildt nede i butikken her til jul. Men Hubert, hvad er der i vejen? Lad mig sige det sådan her. Der hvor jeg kommer fra, der er der julestemning i hele december. Og der er ikke sådan noget stress, sådan, men kun ren julehygge. Men det her, det er sådan set det eneste, så jeg sådan rigtig har oplevet det. Men et sted er vel bedre end ingen steder? Godt, du altid er så positiv, Sanne. Jeg har bare håbet på, at der er julestemning overalt. Her er der masser af stemning. Spiser stemning. Jamen, er der ikke andet, du savner, Hubert? Risengrød. Jamen, skal vi så ikke lave risengrød? Alle sammen. Næste weekend. Super god idé. Nå, det er altså også ved at være tid til, at jeg skal til hjem. Hvad er klokken? 17:30. Så skal jeg også til afsted. Må man få konfekt med hjem? Ro på, Basse. Vi gemmer det til næste gang, vi ses. Hvad skal I alle sammen lave i aften? Altså, vi plejer at hygge os. Mig, min lillebror og mine forældre. Men mine forældre, de skal sikkert... De har så travlt her i julen. De skal sikkert lave noget med arbejde. Altså, i min familie plejer vi at spise sammen. Hygge lidt.
Det er sådan lidt forskelligt. Vi hygger med film, måske. Sådan. Ja, jeg skal bare passe mig selv. Jeg skal forresten noget i aften. Og jeg kommer heller ikke hjem før næste uge. Hvad skal du? Jeg skal bare lede efter noget. Hvad? Julestemning. Nå, men held og lykke, Hubert. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Også bare. Hey. Tak fordi I gider vise mig, hvordan I holder jul. Du er mere end velkommen her, Hubert. Jeg har fået dit brev, Hubert. Men jeg har svært ved at tro på, at der virkelig er julestemning. Jeg siger dig, danskerne elsker jul. Brevene bliver færre og færre. Og hver eneste julenat, jeg flyver ud, og jeg kigger ned, ser jeg ikke nogen glade børn, der venter spændt på, at jeg kommer med gaver. Måske kigger du bare ikke ordentligt efter. Jo, det gør jeg. Men det er bedst, at jeg nu går på pension, og du kan ikke overbevise mig om andet. Gå hen til de andre nisser og lav nogle gaver til den sidste jul. Det skal nok lykkes mig. Jeg har snakket med Jule. Hvad så? Vi har set dit brev. Han er ked af, at der er færre og færre, der sender ham julebrev. Måske ved de ikke, hvordan man gør. Selvfølgelig gør de det. Jeg ved ikke. Hvad nu, hvis der ikke er nogen, der har fortalt dem, hvordan man gør? Måske ved de det bare ikke. Sagde han andet? Han sagde, at han ikke tror på, at der virkelig er julestemning. Vi må bevise det for ham. Jeg håber, at vi må gøre det. Der er julestemning. Vi lavede konfekter alt muligt i dag. Du skal nok få det bevist. Jeg gør mit bedste.